Næstrup, det er jo ikke, fordi vi ikke er vant til det i FC København, og med dig heller, at det går rigtig godt. Men på en eller anden måde, så bliver vi lidt vant til det. Men nu fik I lige en sejr igen, og et clean sheet i går i pokalen. Ja, ja, det er, som det skal være. Jeg må også sige, det er jo selvfølgelig en pligtsejr, og vi skal slå Vejle på hjemmebane, og vi skal selvfølgelig også slå dem ud over to kampe, men det var en hård nød at knække, specielt de første 45 minutter, hvor de lukkede. De stod meget lavt, og også lavere end hvad jeg havde forventet, faktisk. Så det er en svær øvelse, men jeg synes trods alt, at det var et retvisende resultat til sidst. Og du kan sætte to krydser mere i kolonnerne med clean sheet og sejr? Ja, ja, altså det er det, der gør os konkurrencedygtige, det er, at vi er svære at score mod, og det skal vi fortsætte med at være. Det har jeg også en god tro på, og så handler det om at få banket lidt flere kasser ind, specielt på hjemmebane. I har jo gjort ret meget ud af at sige, at pokalen også betyder rigtig meget for jer i den her sæson. Det er sådan lidt mere loose i parken, også bagefter med presse og sådan noget. Der er lidt færre tilskuere og så videre, men det betyder rigtig meget. Men samtidig så er der en Superliga, som man så godt lige de der par dage, hvor det hedder pokal, kan glemme lidt. Men nu fortsætter jagten søndag mod OB, og heldigvis endnu en hjemmekamp. Ja, ja, og det glæder vi os. Altså tre hjemmekamp på en uge i parken, det skal vi ikke klage over. Så og drengene og staben har god selvtillid og god tro på det, vi laver. Jeg synes, vi ser gode ud, uden at vi er perfekte eller fantastiske, men jeg synes bare, det er godt håndværk, vi leverer. Defensivt, offensivt, også sådan rent sådan, mentalt. Jeg kan godt lide vores presence i de ting, vi gør. Skyder brystet frem og sådan lidt, her kommer vi på den gode måde, så det håber vi også, vi kan gøre på søndag. Hvad er det for nogle ting, udover måske at banke nogle flere kasser ind, som du arbejder med med holdet for øjeblikket? Jamen, vi arbejder med at gøre helheden så skarp som overhovedet muligt. Altså, jeg synes, OB-kampen var god. Jeg synes, Vejle-kampen var måske endda faktisk lidt sværere end en OB-kamp, fordi modstanderen stod endnu dybere, endnu mere kompakt. Så det skal vi stadigvæk arbejde på. Det er med at bryde modstander ned. Jeg synes ikke, det er et problem for os at bryde modstander ned over tid, men det er jo klart, at ting vil jo være nemmere, hvis man kan få det første mål lidt tidligere. Så synes jeg, der er noget omkring i øjeblikket, at der var Vejle. Jeg vil ikke sige, at de gjorde ondt på os, fordi de kom jo ikke frem til noget, men hvor de lige får en periode eller tre på bolden i begge halvleje, det er, når deres målmand har bolden på fødderne, og han sparker den 60 meter frem, hvor vi i forhold til vores anden boldspil måske er lidt umodne i den del af spillet. Så det skal vi forbedre. Så det er sådan noget, du går hjem og tager med hjem på nummer 10? Jamen, vi tager alt med jo for kampene, og nogle evaluerer vi med billeder, og andre evaluerer vi mere med ord, fordi der er så meget, specielt i den her uge. Men vi tager det hele med, men det vigtigste for os, det er udviklingen af helheden i forhold til den måde, vi gerne vil præsentere os på. Både i forhold til at se ordentligt ud, men også i forhold til at have størst mulig chance for at hente så mange point som muligt. Og Odense i parken, et hold fristes man til at sige, som måske har lidt udfordringer. Hvad bliver det for en kamp? Jeg ved ikke, om jeg synes, de har udfordringer. De har tabt en kamp ud af de sidste 10, tror jeg, det er. Så det er om der er sådan et fnider? Sådan et... Fnider? Ja, sådan internt. Nå, det vidste jeg ikke. Nå, okay. Altså, jeg vidste godt, de har været op og toppes til træning, men altså, det er uden at lige vidt, men altså, det sker alle steder, så det tager jeg ikke som fnider. Det tager jeg mere som om, at det er en klub, der... hvor det spidser til, ligesom for alle andre, så hvad hedder det? Nej, jeg synes, det er godt hold. Altså, jeg synes, de er gode på bolden. Jeg synes, de er godt sat op, specielt offensivt. Har et par spændende spillere også. Jeg ved godt, Mince, han er karantæne nu. Men et par spændende spillere med god fart, god på omstillinger, så det er vigtigt, at når vi angriber, at vi også samtidig beskytter os selv. Og så vil jeg så sige, at så synes jeg, at de så giver nogle rum at spille i, som vi skal udnytte. Men jeg synes offensivt, at det er et rigtig spændende fodboldhold. Og så er der ved at være kun 2-3 kampe tilbage af slutspillet. Begynder I at se frem mod et mesterskabsspil? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi først på bagsiden af den landsholdspause, der kommer. Nu er der er tre kampe. Det er 9 point. Og hvad kan man sige? Før den her landsholdspause, der var... den periode, vi skulle ind i nu, det var 6 kampe, 5 i Superligaen, 1 i pokalen. Nu har vi taget 3 ud af 3, 3-0, 1-0 og 2-0 her. Det er fornuftigt, og nu,
nu må vi se, om vi kan tage tre mere og starte den igen fra på søndag. Tak skal du have. Det er fint. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet. We'll be right back.